Klimavenlig asfalt er spændende, fordi det er faktisk noget, der ikke rigtig er prøvet i verden før. Og se, om vi kan reducere rullemodstanden ved at optimere på nogle parametre i asfaltbelægningen. Og i og med, at vi har kørt en længere udviklingsproces, så har vi fået en rigtig god idé om, det her, det kan godt virke. Vi er i gang med en slidlagsentreprise. Det eksisterende slidlag, det skal udskiftes med klimavenlige slidlag. Arbejdet, det sker for Vejdirektoratet. Selve entreprisen, den strækker sig over ca. 15 km og er opdelt i 3 etaper. Alt i alt, så drejer det sig om ca. 11.000 tons asfalt. Planen for klimavenlig asfalt er ifølge Vejdirektoratet, at det skal udlægges på samtlige statsveje fra nu af, fordi at det giver en brændstofbesparelse for bilisterne. Brændstofbesparelsen vil ligge omkring 1,2%. Det lyder ikke af meget, men regner man op på samtlige bilister, så bliver det faktisk en stor CO2-reduktion. Og især i en belægningslevetid, det er omkring 600.000 ton CO2. Bilisterne vil opleve den nye belægning som mere støjsvag, altså mindre støj i bilen, og de vil skulle gerne opleve den som meget jævn belægning. Den klimavenlige slidlag, den adskiller sig en lille smule ved, at eksempelvis lagringstiden på fabrikken, men også i lastbilerne, den er forholdsvis kort i forhold til andre typer asfalt. Det betyder, at vi skal være relativt hurtigt til at lægge asfalten, fra den er produceret. Det betyder også, at vi skal være relativt hurtigt til at trumle asfalten. Men udover det, så adskiller asfalten sig ikke fra andre typer asfalt. For at skabe en rigtig god klimavenlig asfalt, skal vi bruge nogle super råvarer, nogle gode stærke granitter fra Norge, Sverige eller Bornholm. Og vi skal bruge nok en masse kalk og cement for at give en stærk struktur i materialet, og så skal vi bruge det bedste bindemiddel, vi egentlig har, for at få den der meget lange holdbarhed på strukturen, som man ønsker, for at få den der bevarelse af rullemodstanden og bevarelse af den støjreducerende effekt, som man egentlig har fra dag 1. På en motorvejsprojekt, og det gælder selvfølgelig også på alle mulige andre asfaltprojekter, der er det et relativt stort tog, der kører. På asfalttoget, der har vi lastbilerne, der hælder asfalten over i det, vi kalder en asfaltfeeder. Feederen mixer asfalten, så det bliver forholdsvis homogen, hvorefter det kommer over i det, vi kalder vores asfaltudlægger. Den asfaltudlægger, vi bruger på den her motorvejsentreprise, den udlægger asfalten i fuld motorvejsbredde, det vil sige, at den dækker 2 spor. Bag asfaltudlæggeren, der har vi 5 tromler, som tromler asfalten. Det, der gør mit arbejde spændende i NCC, er, at vi får mulighed for at gå lidt mere ned i tingene og finde eksempelvis nogle andre grønne løsninger frem, som vi kan udvikle på og få bredt ud til vejnettet til gavn for hele samfundet. Arbejde på sådan en motorvejsentreprise er utrolig spændende. Der er mange aktiviteter, der skal passe sammen, og jeg synes her i hvert fald ved NCC her, at alle kollegaerne viser hele vejen rundt, at der er en engagement og en vilje til, at det her det skal lykkes. Og det gør det jo utrolig sjovt at gå på arbejde. Det, at der så er et klimavenligt input til det her, den her slidlagsudskiftning, det er jo bare et kæmpe plus for mit arbejde.